Jeg har lavet en tierlist over danske gaming streamers. Kunne du tænke dig at prøve den? En tierlist, altså hvor jeg selv skal rangere folk, eller hvad? Det kan da være griner nok. Orle. Ligesom du bliver ramt part orle. Jamen jeg er skuffet, hvis Palle han ikke er med på den tierlist. Så bliver jeg altså skuffet, bro. Okay, kom med den, bror. Så laver vi lige en hurtig tierlist. Det kan vi godt. Og jeg så lige, du blev timeoutet, men vi prøver den lige. Okay. Holy fuck, der er mange, bro. KZ. Så han streamer ikke særlig meget. Han får en C-tier. Det her, det aner jeg legit ikke, hvem er. Nogen, der ved, hvem det her er, bro. Nogen, der hurtigt kan sige, hvem det her er. Jeg aner ikke, hvem fuck det er, bro. No disrespect. Arke. Så med Arke. Han gamer sgu da ikke, bro. Gamer han? Altså, jeg har ikke set ham game, men han er griner, når han laver noget mad og sådan ihjel og sådan noget der. Så han griner nok. Det her det er egentlig heller ikke, hvem er, bro. Han har spillet 5M. Har han spillet på stream? Ikke særlig meget så i hvert fald. Ham her ved jeg heller ikke, hvem er. Ingen idé. Jeg ved ikke, om den næste er, bro. Vi kan aftale, hvis jeg ikke ved, hvem det er, så putter jeg dem altså ikke på tierlisten, fordi så tror de bare, at det suspekter dem. Anders B 2000, han streamer vist ikke så meget, men han er griner nok. Han laver sine ting. Jeg ser ham ikke selv, men respekt for det, han laver. Hauke. Han er varm. Jeg aner ikke, hvad det her er. Jeg aner ikke, hvem fuck det her er, bro. Asu. Har aldrig set en af hans streams. Jeg vidste ikke, at han har streamet, bro. Det her. Jeg aner ikke, hvem det er, bro. Atlantic. Jeg har aldrig set deres streams, bro. Det her, det aner heller ikke, hvem er, bro. Ham den rødhåret her, eller brun, eller hvad fanden der. Det her, det aner heller ikke, hvem er. Det her, det siger mig et eller andet. Er det Bantex, det her? Det er Bantex. Det kan jeg sgu da godt se endnu. Var han særlig meget. Han flyver rundt, bror. Han er griner nok, men jeg føler fandme, han sejler, bro. Han sejler rundt, mand. Han går fra DRP til Syndicate, til DRP til Syndicate. Han sejler rundt, mand. Han bliver til at slå sig ned, dedikere sig selv i lidt tid, og bare vise fuld pik, mand. Med hårdt tilbage. Det er nødt til. Jeg ved ikke, om det her det er, dog. Det her, det ligner Benny Jensen. Han er griner nok, men jeg ved ikke, streamer han stadig? Han er griner nok. Jeg tror ikke, han streamer mere, bro, men han griner nok. Ham her har jeg også set før. Han er altså hyggefætter. Bebop. Ikke lige en, jeg super meget vil se selv. Block. Han streamer rigtig mere, gør han. Ham jeg ved heller ikke, hvem er. Bette.tv, ham har jeg set meget, faktisk. Han er også hygge. Han er hygge. Botnak. Jeg ved sgu ikke, hvem er. Block. Jeg kan streame mere, bro. Jeg ved ikke, om det her det er, men han har fandme stive næbelsligner. Eller er det blacked out? Nummer 2 er AP. Jeg ved ikke, hvad AP er, bror. Er det her Itani, eller hvad siger I? Jeg har set en stream en gang, og der sad han på farmen. Det var offense, men det var ikke så underholdende. Det er no hate. Det var no hate. Altså helt seriøst. Jeg har ikke set andet, så jeg vurderer ud for det. Jeg ved ikke, hvem det her er, bro. Jeg har aldrig set en stream, tror jeg. Charlie... Jeg ved ikke, hvem det er. Chopstick. Jeg har faktisk kun set en stream meget få gange. Han er griner nok. Men jeg har ikke set en stream nok, bro. Jeg føler, det er tarveligt at putte ham på, faktisk. For jeg har virkelig ikke set ham særlig meget. Det her, det aner jeg ikke, hvem er. Coach DP. Jeg aner ikke, hvem det er. Connie Haynes. Altså, skal jeg være helt ærlig. Jeg kan ikke lide Connie Haynes. Sådan der, sådan hans content og sådan noget der. Men jeg kan respektere det. Og derfor giver jeg ham en A. Fordi han er dedikeret til sine ting. Han gør sine ting. Det kan man respektere. Jeg kan ikke lide ham. Altså, det lyder forkert. Det er ikke fordi, jeg ikke kan lide ham som person, men jeg kan ikke lide hans content. Forstår du? Det er ikke min type content. Jeg vil ikke selv sidde og se det. Men jeg respekterer det. Jeg kan respektere det. Et eller andet, det ved jeg sgu ikke lige, hvad med. Det her, det føler jeg har set før et eller andet sted. Kan det passe ham der doktoren, der sidder og spiller CS til langt ud om natten? Han er sgu lidt steneren, no offense. Det er ikke content, det er kedeligt. Fan af det der, bro. LP'er for nummer 2. Han streamer jo ikke, bro. Hold nu op. Han er jo inaktiv. Jeg ved ikke, hvem det her der er, tror jeg. Abu. Ham der. Han er faktisk... Jeg har set ham på TikTok, men... Jeg har primært set ham på TikTok, bro. Jeg har ikke rigtig set ham på Twitch, faktisk, så jeg er lidt svært ved at vurdere ham. Han har jo givet en TikTok-clips. Jeg er lidt mellem C eller B her.
Ja, han er griner nok. Jeg ved godt, om det er en ultra. Jeg har set ham på TikTok, men han har good vibes og sådan noget der. Han er lidt fatlam i RP. Jeg tror, han er ny til det. Han er griner. Jeg tror, han får en B'er. Deadline TV. Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg aner ikke, hvem det her er. Er det en eller anden revisor, der har sådan noget som med, eller hvad fanden sker der, bro? Jeg ved ikke, hvem det er, bro. Det her er heller ikke, hvem det er. Funny på er crazy, kan ikke hans stemme. Hvor man, om du kan ham eller ej, altså jeg kan heller ikke lide hans content. Men man må respektere hans grind, man må respektere hans dedikation til hans content. Man må respektere, at han gør sine ting. Det bliver jeg nødt til at give mig et A på. Det bliver jeg nødt til. Der var Yeezy Slice til 479 kroner i dag. Hvorhenne, bro? Kom vi til ham her? Jeg aner ikke, hvem det er. Det her, det aner jeg heller ikke, hvem det er. Jeg aner heller ikke, hvem det her det er. Ingen idé, hvem det her det er. En eller anden RP-spiller, jeg ikke aner, hvem det er. Farman Gram. Aner ikke, hvem det er. Aner ikke, hvem det er. Aner ikke, hvem det er. Giv mig et eller andet det her. Er det ikke Esben? Jeg ved ikke, hvem fuck Esben er, bro. Jeg tror, jeg rater ham en gang før, men jeg har aldrig i mit liv set en stream fra ham, så det vil være unfair at rate ham, bror. Er det ikke... hvem fuck er det nu? Det er Jesus, bror, mand. Han er ikke så content, altså. Han er... Også en D. I'm sorry, bro. Gex, han er altså fuld hygge. Han er fuld hyggefætter. Ham kan jeg godt lide, bro. Han får en B'er. Gigi Alex. Streamer han overhovedet mere, bror. Han er ikke super aktiv, så han får en C'er. Hvor fanden kom vi til, bro? Var det ikke her? Gaming TV. Aner ikke, hvem det er. Igen, aner ikke, hvem fanden det her der er, bro. Aner ikke, hvem det her der er. Ingen idé, hvem det her der er. Ham jeg har set før. Han er griner nok. Han er hygge nok. Han får også en B'er. Aner heller ikke, hvem det her der er. Aner ikke, hvem det er. Ips får også en B'er. Han er fucking... Faktisk... Og det var Ips, han får en A'er faktisk. Han er gennemført, føler jeg. Aner heller ikke, hvem det her der er, bro. Jax med caps. Jeg har aldrig set en stream fra ham, men jeg ved, hvem det er. Men jeg har aldrig set en stream fra ham, så jeg ved ikke, om det er en god stream. Er det der sagt lidt i Tostrup? Mener du det pistol? Jeg skal ud i morgen så. Mener du det pistol? Hvad for en colorway? Jamen, jeg ved godt, hvem det er, gutter, men jeg har ikke set en stream, så jeg vil ikke rate hans stream. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg har jo ikke set den for han. Jack-style, han gør sine ting, bro. Ja, jo, han får sgu næste her, altså, bro. Jeg ved ikke, hvem det her er. Gør jeg det? Det siger mig et eller andet det der, bro. Jeg er ikke helt sikker på, hvem det er. JK FIFA. No cap, ikke også? Aldrig i mit liv set en JK FIFA stream. Er det fucked up? Er det ikke bare FIFA, eller hvad? Han er streamer kun FIFA, ikke? Det ved jeg sgu ikke. Jeg vil ikke rate ham, fordi jeg har legit ikke set det. Det her, det ved jeg heller ikke, hvem er. Ingen idé. Drøjer. Jeg kan ikke huske, om det er Druger eller Drøjer. Jeg tror, det er Drøjer. Jeg tror, jeg har set en stream meget lidt på et tidspunkt. Han virkede meget hyggelig, men jeg tror ikke, han er helt rutineret til at streame endnu, så han får altså en seer. Så kommer vi til ham her. Det ved jeg heller ikke, hvem er, bro. Det her. Jeg ved ikke, hvem det er, bro. Jeg føler, at jeg har set det her før. Er det ikke seerspiller Bani? Jeg har rated ham før. Han er faktisk hygge nok. Han får altså en seer, desværre. D. Jeg ved ikke, hvem det er. Det her, det siger mig også et eller andet, bro. Fuck, der er mange, seriøst. Holy fuck, du har mange, bro. Jeg ved ikke, hvem det er. Nu går vi altså lidt hurtigt igennem, chat. Jeg ved ikke, hvem det her er heller. Ham jeg ved ikke, hvem er. Ja, selvfølgelig. Yes, bro. Men hvis ikke man rater sig selv S, hvor man så... Get lost. Get lost, bro. Er det et eller andet LGBTQ plus flag? Det får automatisk D. Eller det bliver ikke engang rated. Fuck det. Jeg ved ikke, hvad det her det er. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er Claus Jensen, det der. Claus Jensen, han er A, bro. Claus Jensen, han er A. Der er ikke så meget der. Kinder. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er ikke Onkel Blomme. Han har de mest kogte streams, bro. Han får også en B'er. Han er nogle af de mest kogte streams, jeg nogensinde har set. Krukke. Han er lidt inaktiv, men han får en B'er også. Han er også hygge. Hvem fanden er det der? Jeg ved ikke, om det er. Ingen idé. Liv. Bro, jeg skal være helt ærlig. Puha, den bliver tavlig, den her. Ej, jeg skal lade være.
Jeg lader være, tror jeg. Jeg gider ikke støde nogen. Sorry. Jeg ved ikke, om der er Madsen Gaming. Madsen Gaming. Streamer han ikke bare gambling, bro? Jeg har ikke set det, så jeg vil ikke rate ham. MTM. Jeg ved ikke, hvem nogen af dem her der er. Marie Watson. Jeg tror, jeg har set en stream 2 gange eller sådan noget. Det er ikke lige mig, bror. Altså, hun kan godt få en rating, men det bliver en lorter-rating. Ham der har set for et eller andet sted, jeg ved bare ikke lige hvor. Mexi, Mexi vil jeg gerne give en A'er, fordi han er fandme dedikeret, bro. Fuck, han er dedikeret. Minigaming, han får også en C'er. Han er okay. Er det tavligt, det her? Hvor kommer vi til hernede? Nudel. Jeg har virkelig set meget lidt Nudel streams, men jeg har set mange clips med ham. Han har altså grinerne på sine clips, så han får en B'er. Men jeg har ikke set nogen streams sådan rigtigt. Hvor kommer vi til? Hernede. Politi. Bro, jeg gider ikke engang rate politiet. Fuck lige det, altså. Fuck politiet. Roasted Toast, han får også en B'er. Han er hygge nok. Er der flere, jeg kender, bro? Der er Søndergaard. Fuck, man. Ham her har jeg også set før. Meget lidt. Han er jo okay hygge, faktisk. Er der flere, jeg kender, bro? Ham her, Wonder. Han er faktisk fucking nice. Han er fucking hygge. Shrool. Jeg tror, det er det. Er det en godkendt tierliste her? Jeg ved ikke, er det en godkendt tierliste her? Jeg har kun rated dem, jeg har set nok til, at jeg gider at rate. Yeezy Slide Onyx og Yeezy Slide Azure mener det Pistol TV. Tror du, de har flere derude? Hvor mange havde de stadig flere derude, da du var der til Pistol? Hvor tid var der så, bro? Men gud, jeg rater kun dem, jeg selv har set, jo, chat. Jeg kender jo ikke alle dem her. Jeg har jo ikke set dem alle sammen. Jeg ved godt, hvem nogle af dem er og sådan noget, men jeg har ikke set deres stream måske. Så jeg kan jo ikke rate dem for penge. Jeg kan jo ikke rate dem, bro. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg kan jo ikke rate nogen, jeg ikke har set. Jeg har ikke set deres streams, så kan jeg jo ikke rate, jo. Kan jeg ikke, bro. Kan jeg ikke. Men med Palle? Jamen, Palle, han er her sgu ikke. Det gik ikke, Gudus. Palle er den gule. Er det her Palle, eller hvad? Er det her Palle? Hvis det er det Palle, så skal han herop. Zuma, men bror, man, jeg har ikke set Zuma stream, jo. Jeg har ikke set Zuma stream, så jeg ved ikke, hvor god han stream er. Jeg har ikke set den. Kl. 14, okay, jeg sætter Pistol TV. Jamen, Palle, han er heroppe. Altså, Palle, han er legende. Fuldstændig legende. Det skider jeg på. Jeg elsker Palle, bro. Nå, vi hopper lige ind tilbage i Star Trek Fleet Command og lige flækker lidt her, gutters. Husk, udbestand star. Join mig i Star Trek Fleet Command. Det vil jeg sætte pris på. Men hvad synes jeg om min tierliste der, chat? Hvad synes jeg om den? Er den godkendt? Eller er den lort? Er I enige? Er det en L eller en W tierliste? Lad os være ærlige. Altså, taget i betragtning, jeg rater kun dem, jeg kender, chat. Og det er sgu no disrespect til dem her, der er hernede. Det er ikke, fordi jeg kender dem, eller ikke ved noget om dem. Men måske har jeg ikke set deres stream nok til at vurdere dem. Det er måske også der, der ligger. Sådan føler jeg der. Hun er ikke snart gyser med planke. Det kunne være grineren nok, bro. Det kunne være grineren nok, faktisk. Low-key. L, midt. Okay, fair nok.